Velkommen til værelse 105. Her bor Klysner og Vest, og vi har tænkt os at vise lidt rundt her i dag. Så kom indenfor. Vi kan starte herinde på jeres højre side her. Der har vi vores... det er ikke noget stort køkken, men det er nok heller ikke herinde, vi kommer til at bruge alt for meget tid. Nej, jeg tror faktisk, det er første gang, vi er herude. Så herinde på den anden side har vi vores badeværelse. Man kan sige, at badeværelse ikke er alt for stort, men det er udmærket. Der bruger West rigtig meget tid ude. Det er slet ikke til at komme til. Så har vi lidt det hele herinde. Vores soveværelse og stue, og hvis det ruder lidt, så er det Klysner, der ikke lige har fået på ryddet op. Og så har vi lidt West, han sover med bamser om natten, så det har han også med. Det sidste, vi kan vise jer lige her, det er vores fine terrasse. Så det er vores lækre altan, og så har vi alle vores holdkammerater, som bor nedad her og nedad her til venstre også. Jamen, dagens program, det har vi fik lov til at sove lidt længere i dag, fordi vi først ankom til hotellet kl. 1 i går. Så vi startede ud med morgenmad klokken, hvornår var vi dernede? 9.45 eller sådan noget. Og så efter morgenmad kunne vi lige slappe af i et par timer, og vi så stod på træning igen kl. 12. Så havde vi en god taktisk træning i forhold til forberedelse til kampen i morgen mod vores kære naboland, svenskerne. Så har vi været over at se træningskampen mellem Viborg og AGF. Og så har vi egentlig bare slappet af resten af dagen, og så venter vi på, at vi skal over og have noget at æde her snart. Det kan ikke ramme, det kan ikke sige. Det er det, vi siger, Randers. Ja, så starter vi med den her. Det er jo kom igen grisen, tror jeg, vi kalder den. Og det er jo til en, der har lavet en lille dummert i dag, eller har haft en lidt uheldig dag. Det må være vores nordmakedonske ven, Ivan, ja, som havde en lidt tung dag i kant med et par tunneller. Ja, det tænker jeg ikke, der kan være nogen tvivl. Og det var hans gode ven, Sefer, der stod bag de så ikke venner mere. Men, altså, men det var de. Med en, han stod bag en af de tunneller, han fik lavet der. Ja, og så kan jeg godt tage æren for den anden. Okay. Den får du. Så den får han. Den får. Vi skal også have præsenteret Fidusbanken her, som en, som har gjort noget, som vi synes var rigtig positivt, måske overraskende i dag. Og jeg tror, mit første bud, det ville måske være vores teammanager Oliver, som vi spillede to-touch med, hvor det gælder så om at holde bolden i luften og ikke at tabe den. Hvor jeg må sige, at mine forventninger på ham, de var rigtig lave. Han overraskede mig positivt. Jeg ved ikke, om Dyster han har set noget andet i dag. Jamen, jeg så ikke den to-touch der, men jeg er klar på at give den til Oliver, fordi jeg ved, at han har været med til at arrangere stor del af den her tur. Så det er jo et stort ansvar, kan man sige, at sætte på så unge mand, så jeg synes, det er godt klaret. Så er det ikke bare Oliver? Den giver vi til Oliver, så. Det gør vi sgu. Jamen, vi vil gerne runde af her på værelse 105. Vi håber, I nød videoen, og så ses vi jo snart på stadion. Moin. Moin.